Siden starten af 1920'erne har fagbevægelsens historie været præget af kampen mellem kommunister og socialdemokrater. I KAD blev denne kamp personificeret af kommunisterne Inger Gamborg og Ragnhild Andersen og de to socialdemokratiske formænd, Alvilde Andersen og Fanny Jensen. Et af stridspunkterne var ligelønnen. På kongressen i 1926 krævede Inger Gamborg, at der blev taget skridt i retning af ligeløn. Men Alvilde Andersen sagde, dette vil føre til, at mændene, der er i besiddelse af den større fysiske kraft, ville blive foretrukket for kvinderne. Ligeløn var med andre ord ikke mulig eller ønskelig. Kun kommunisterne, som den socialdemokratiske top i fagbevægelsen kaldte urostiftere eller splittelsesmagere, krævede ligeløn. En anden konflikt opstod, da KAD i 1930 afblæste en strejke blandt kvinderne i jernindustrien, da de havde opnået en række fordele. Den kommunistisk ledede afdeling 5 protesterede, og medlemmerne blev indkaldt til et møde, hvor Alvilde Andersen forelagde KAD's beslutning. Mødet endte i skandale, fordi nogle medlemmer overfaldt hende. Uroen fik KAD til at indkalde til en ekstraordinær kongres. Alvilde Andersen redegjorde for strejken og gik kraftigt imod den kommunistiske protest, der blev ledet af Inger Gamborg. Kongressen endte med, at Inger Gamborg blev ekskluderet. Under besættelsen blev Inger Gamborg arresteret sammen med mange andre kommunister. Afdeling 5 ville have KAD til at kræve hende løsladt, men formanden Fanny Jensen sagde, at vi ikke som fagforbund kunne gå ind for det. Efter krigen så det anderledes ud. På kongressen i 1945 overrakte Fanny Jensen blomster til Inger Gamborg og Ragnhild Andersen, der netop var kommet hjem fra koncentrationslejre i Tyskland. Fanny Jensen blev genvalgt til formand, men Inger Gamborg, der igen var blevet medlem af forbundet, og Ragnhild Andersen blev valgt til hovedbestyrelsen. I 1965 gik Inger Gamborg af. Kongressen ville hylde hende for 40 års fagligt arbejde med en pengegave. Men på grund af uenighed blev hun så vred, at hun gav pengene tilbage. Gemytterne faldt dog til ro, og Inger Gamborg fik sin gave.